Og det har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til af mange årsager. Det er jo ikke mere end mindre end hvad, 2 dage siden, at vi inviterede Katarina til at deltage i debatten. Der er Claus Riskær, han blev forhindret i at komme. Og det har måske været lidt en blessing in disguise. Det finder vi ud af. Dagens debat er arrangeret af Rytmisk Center, det her vi er nu, og Fremvirke. Fremvirke, det er en folkeoplysningsbevægelse med indhold, der peger målrettet mod fremtiden. Og Rytmisk Center, det er en kultur- og undervisningsinstitution, der tilbyder voksenundervisning inden for musik og bevægelse samt kulturelle aktiviteter for børn og unge. Så er det på plads. Vi tager også lige noget praktisk info, især i disse tider. Alle har sprittet. Også jer derhjemme. Alle har sprittet. Der er toilet i stueetagen. Det er gennem den dør, sådan til stueetagen. Så vasker man hænder, kommer op igen. Vi har sat snacks på bordene. Der er en tallerken til hver. Med peanuts, meget apropos dagens tema. Og grøn, men i havrekage. Grøn i havrekage. På økologiske tallerkener. Ja, tallerkenerne er økologiske. Ja, det er godt. Det er Englemark. Ja. Og vi holder ikke nogen pause. Til gengæld så er baren åben under hele debatten, så vi undgår kæmpe forsamlinger og sammenklumpninger op ved baren. Og vi livestreamer selvfølgelig arrangementet på Facebook. Og til jer, der kigger med, skriv spørgsmål i kommentarfeltet, så samler vi op løbende. Nå, hvad skal vi tale om i dag? Verden er i opbrud, men vores økonomiske modeller består, eller gør de? Der er efterhånden så mange symptomer på fejl og mangler, at det må være åbenlyst, vi bliver nødt til at udvikle en ny forståelse af økonomien, der svarer til vores udfordringer og muligheder i det 21. århundrede. Men det er ikke nemt at finde radikalt nye bud på økonomisk tænkning, men det lykkedes i dag. Vi kommer til at tale om de systemfejl, der er lige nu, og vi kommer til at tale om et muligt økonomisk system for fremtiden, som måske kan være et modsvar på de mange udfordringer, vi står overfor. Og vi vil jo rigtig gerne, vi kommer til at afvikle det meget som en samtale mellem Katarina og Lene. Og hvis I har spørgsmål, så samler jeg løbende op, ræk hånden op, og vi har en coronasikker mikrofon herovre, med mundbind på, som I bedes tag, og det er dels, så alle kan høre, hvad det bliver spurgt om, men ikke mindst, så jer, der sidder derhjemme, også kan høre spørgsmålene. Og så tænker jeg, at vi i det hele taget slutter af med noget pingpong mellem jer og Katarina og Lena. Og jeg prøver bare at bære mikrofonen lidt frem og tilbage, og smide lidt bål på, eller lidt benzin på bålet en gang imellem, og ellers bare nyde at blive lidt klogere. Men lad os præsentere panelisterne. Vi har Katarina Juselius og Lene Andersen, og jeg tænker, at I lige kort præsenterer dig selv. Vil du lige gå ud, Katarina? Ja. Jeg er ikke dansk medborger, det kan I godt høre. Jeg er finsk medborger, og jeg har kommet til Danmark i 85, og det var for at flytte sammen med min mand, som heter Søren Johansen. Grunden till att det var på grund av att vi möttes i forskningssammanhang. Jag presenterade han för ett problem som han inte kunde stå emot. Och så fick han mig på kuben. Och det vill säga, det var vi har gjort samman, det är att utveckla en metod för att undersöka ekonomin empiriskt. Det kallas så där lite slangaktigt, den kointegrerade varmmodellen. Och där i det kan man se liksom att de 15 första år så arbetade vi i døgndrift för att utveckla den här metoden. Min man var en matematiker och han tog hand om det matematiska och jag prövade att utveckla det som en ekonomisk metodologi. Och när det så var färdigt så begynde jag att bruka på ekonomiska data. Och efter det så använde jag 10, 15, 20 år på att pröva att förstå varför ekonomiska data aldrig någonsin passade med ekonomiska modeller. Och det är också grunden till att jag aldrig någonsin har haft tid att gå till en dansk pedagog, för exempel. För jag har simpelthen arbetat i døgndrift på att pröva att förstå mig på den här ekonomin som ju är faktiskt väldigt vansklig. Mm.
Ja, det, og det kommer vi jo meget, meget med ind på lige om lidt. Og Lene, vil du præsentere dig selv kort? Ja, jeg er jo afgjort det tynde øl ved siden af her. Jeg er faktisk økonom også, men det er ikke meget at prale af, når man sidder ved siden af, af Katarina Juselius her. Jeg har en HA fra Handelshøjskolen, som er efterhånden 30 år gammel, og og oven på den har jeg så læst noget teologi og skrevet komedier til fjernsynet og lavet melodigrampere og andre fornuftige ting. Men jeg er så i dag fremtidsforsker og filosof og systemtænker, og så er jeg medlem af The Club of Rome, Romklubben. Og det, som er min dels vinkel på det, vi skal tale om her i dag, jeg er jo også formand i Fremvirke, men hvad hedder det, Katarina og jeg mødte hinanden for 5 år siden til en konference i Nederlandene i Leiden, som jeg var med til at organisere, hvor vi bragte forskellige videnskaber sammen for at kigge, om ikke lige frem ind i fremtiden, men så at se, hvor de her forskellige videnskabers arbejdsmetoder og modeller kom til kort i forhold til den virkelighed, vi står overfor. Så min baggrund er at kigge på det sådan virkelig store billede, hvor økonomien også er en del, og sige, holder de her forklaringer, vi har, holder de stadigvæk? Og så er det jo skønt at møde en som Katarina, der dokumenterer, det gør de ikke. Så det er min baggrund for at være her i dag. Skal vi lige... Nå, det er jo rigtig spændende. Så tænker jeg, at for vi alle sammen lige kan være med, så må vi starte et meget konkret sted. Og man kan altid starte med Adam og Eva. Og i det her tilfælde skal vi lige Eva væk, og så starter vi med Adam, som jo er navnet på Finansministeriets regnemaskine. Det er regnedrengene, der sidder og skaber den økonomiske sandhed fra Danmark. Kan I ikke prøve at fortælle lidt om, hvordan den er opbygget? Ja, altså Adam er faktisk en meget gammel model. Den blev udviklet allerede i 70'erne. Og det er også klart, at den er stadigvæk en del af Finansministeriets regnemodeller, men de er altså ved at udvikle en ny en, som kaldes makro. Så Adam er i princip på vej ud. Ja. Men altså, jeg kan godt snakke om den i alle fald. Man kan i hvert fald sige, at den har jo præget vores økonomiske virkelighedsopfattelse i mange år. Så det kan være, at du kunne prøve at sætte nogle ord på, hvad det indbyggede problem er i den måde at betragte økonomi på. Altså Adam bygger den i princippet en keynesiansk model. Og den bygger ligesom på et stort antal, skal vi sige, økonomiske relationer, som man så knytter sammen til en helhed. Og problemet er vel nærmest, at den faktisk er lidt gammeldags. Og det er bland annat liksom så bygger den ju stadigvæk på några relationer som måske ikke håller sig heller godt længere i dagens verden. Og så er den, det som jeg oplever som det største problem, det er faktisk at det er en modell som använder årstall. Og det kan man ju sige, ja, men det er ikke noget i vejen med det, men det er bare det at om du har en observation per år, så skal du have meget lange perioder, før du skal kunne finde dine skøn på koefficienter og parametre osv. Og hvis økonomien forandrer sig, så har du et problem, for så kan du ikke ligesom, du kan hverken altså identificere, at det sker noget skift i økonomien, og du kan heller ikke finde de nye skøn. Den tager ikke højde for, liksom, skal vi sige, den dynamiske udvikling, som vi har i økonomien. Og jeg kan godt eksemplificere det, om vi vil have det mere konkret. Men prøv at komme med et eksempel på nogle af de dynamiske effekter, vi tager højde for. Det er godt at have et eksempel, men vi tager noget så simpelt som en forbrugsfunktion, som der skal forudse og forklare, hvordan altså forbruget i Danmark påvirkes under, altså av, både av inkomst og inkomstutvikling og rente og så videre. Og der postulerer liksom Adam at den funktionen er bare konstant. Om man ser på virkeligheten, så kan man sige liksom at vi oplever et skift, hvor man kan sige at forbruget er liksom ganske certificeret, som man ser på. Det er jo ikke helt dansk. Men det vil sige, at vi allerede har opnået et niveau, hvor vi faktisk ikke behøver forbruge så meget mere. Og vi har også en klimakrise, som gør, liksom, at mange mennesker siger,
okay, nu skal jeg ikke længere ligesom bruge alle mine penge på det her forbrug. Vi har også det her med, at vi har faktisk en stor del af eller i hvert fald en sektor i økonomien, som er meget, meget formuende, meget rig. Og de har for længst altså opfyldt alle sine behov. Og når de får mere penge i hænderne, så køber de aktier. Og det betyder liksom, at så får vi altså en boble i aktiemarkedet. Så der er rigtig, rigtig mange af dem, som den her typen af, skal vi sige, dynamiske effekter, som skyldes det, at faktisk økonomien forandres hele tiden. Og som de slet ikke kan tage højde for. Okay, har du noget at tilføje til den regnmodel? Det lyder så som om, at det er sådan et Anker Jørgensens Danmark, den er rigtig god til at beregne på, hvor, ja. Hvor der stadigvæk er en masse ting, folk går og ønsker sig, som de ikke har fået endnu, ja. Og nu har de fået dem, og så passer det ikke så passer modellen ikke længere. Nej, præcis. Men der er også nogle andre modeller. Det her, det er så Adam, der er en, der hedder Smæk, og ja. Så er der en, der hedder Dream, og så nævnte du en, der hedder... Ja, der er makro er på vej. Makro er det nye, som de nu prøver at erstatte Adam med. Og SMEC er en halvårsmodel, som skal vi sige, de her økonomiske vismænd bruger. Og den her Dream, det er en modell som skal förutse liksom, vad det sker i Danmark liksom, på riktigt lång sikt. Liksom. 50 år fram i tiden, og det er fuldstændig vanvittigt, for ingen kan se noget som helst om hvad det sker 50 år i fremtiden. Men det er en sådan meget, meget langtids, en modell som prøver at se liksom lidt langt i fremtiden, og som bygger på en meget teoretisk, abstrakt økonomi, som jeg mener slet ikke liksom hører hjemme. Et enkelt afklarende spørgsmål, er de grundlæggende ens i deres kerne, de forskellige modeller der? Nej, det er ikke nu helt, for det er klart, at for eksempel da Dream har liksom det, at den ser meget langt frem i tiden, så kan du sige liksom at Smæk og Adam, de ligner hinanden ganske meget. Og så har vi Makro, som da er det nye. Og hvor jeg liksom selv, når jeg hørte, at de skulle bygge en ny modell, så tænkte jeg, at det var det fantastisk godt, indtil jeg så, hvad de gjorde. Og det var nemlig, at i stedet for at skal vi sige, bygge en modell, som er mere empirisk relevant, eller tager op, liksom, mere, prøver at forklare den empiriske virkelighed lidt bedre, så har de faktisk satset på den teoretiske beskrivelse. Langt mere end den empiriske. Jeg har selv set på de her makrosmodeller og prøvet at teste dem og så videre, og de passer slet ikke med data, desværre. Okay. Jeg vil godt sige noget om den der Dream-model, for jeg er jo ikke makroøkonom eller kan polit eller noget, der er fint nok til rigtigt at kunne gennemskue de her modeller, det kan jeg lige så godt indrømme. Men en af de ting, som jo kommer til at påvirke vores økonomi meget, det er robotisering og digitalisering osv. Det ændrer vores arbejdsmarked, og det ændrer, hvordan vi producerer, det ændrer virkelig mange ting. Og jeg var inde på Dreams hjemmeside, dels nu her inden i dag, men også... for 5 år siden, dengang vi skulle have den her konference, for at finde ud af, forholder de her økonomiske modeller sig til den her fundamentale, strukturelle forandring i vores måde at producere på, og jeg vil sige, hvem skal have løn, og hvem skal forrente maskiner, og hvem, hvad skal de så lave, alle dem, der bliver erstattet af robotter osv. Og hvis man går ind på den her Dream Models hjemmeside, og søger på, om ordet digitalisering overhovedet findes på deres hjemmeside, så er der 0 hits. Men hvis man søger på arbejdsmarkedet, så var der 437 eller noget i den retning. Så hvis de kigger 50 år frem i tiden, så ved jeg, altså med alle forbehold for, at jeg ikke kender Dream-modellen, så vil jeg bare sige, at der er ikke noget, der ligesom, altså, signalerer, at man tænker økonomi ind i en radikal anderledes kontekst og produktionsvirkelighed. Men det er en meget konservativ model. Men hvis jeg nu gik ud og spurgte nogle sådan mainstream økonomer, eller hvis vi nu havde for eksempel Martin Aarup i rummet her, så ville han jo sige, at
de regner rigtigt, de her maskiner. De er ikke politisk biased, og de tager faktisk allerede hensyn til mange af de forbehold, som jeg har omkring de her metoder. Hvad vil dit svar så være til det? Det vil jeg sige, at det er en ren politisk tilkendegivelse. Okay. For det er helt klart, at der er nogle antagelser, ligesom man bygger på, som passer utrolig godt til, skal vi sige, liberale alliances politik og så videre. Det er den grådige, nyttemaximerende økonomiske mand eller kvinde, og det her som liksom altså hvor liksom markedet altid er betydet mere effektivt en staten, for eksempel, og hvor arbejdsløsheden er altid liksom frivillig, for at man skal bare gå ned i løn, så får man arbejde, og så videre, og så videre, og så videre. Og det er altså nogle antagelser, som passer altså fuldstændig perfekt med en sådan her liberal alliancepolitik. Okay, ja. Så kan vi måske tale lidt om, hvem er Homo Economicus, the economic man, fordi at han er jo en central figur i de her modeller, kan jeg forstå. Ja, men han er en, han er nyttemaximerende, og han er altså ikke nyttemaximerende, skulle jeg sige. Altså han optimerer hele tiden, altså den sin økonomiske nytte, og ser ikke særlig meget på, liksom, om det så er ille for den andres. Han er et kollektiv overhovedet. Og altså, jeg mener, han det er vel i stort set, liksom, kan man sige, men han er ikke altruistisk, i hvert fald. Og han tænker heller ikke særlig meget på klima og på at verden ligesom der, at vi skal blive et bedre sted. Det lyder ikke som et komplekst menneske i hvert fald. Langvarige venskabelige relationer og så videre, det ikke, indgår ikke i modellen, kan man sige. Kultur for den sags skyld. Ja. Jeg tænker, inden vi prøver at tale lidt om nogle af de andre ting, du er meget, meget optaget af omkring, hvordan hele den finansielle sektor den kører parallelt med den øvrige samfundsøkonomi, så kunne jeg godt tænke mig, at vi kort berørte hele vækstbegrebet. Ja. Hvordan det er placeret i vores ordnede økonomiske diskussioner. Hvad er der et indbygget problem i den måde, vi tænker vækst på? Eller bruger det som en målestok? Ja, altså lige nu så kan man jo sige, at det er et kæmpe problem, at jorden jo faktisk ikke klarer mere vækst. Og det er, jeg ved, at dels bygger liksom økonomiske modeller fundamentalt på, at der er vækst i økonomien. For om du har en kapitalisme, så betyder det jo samtidig, at en kapitalist vil ha et udbud, og du får et udbud, fordi någonting vokser. Og hvis det ikke vokser, så er det jo, så falder liksom lidt kapitalismen ned. Og i den forstand er det jo en ret vigtig antagelse, den her, at vi skal ha vækst. For og det kan faktisk også være utrolig vanskeligt at prøve at forestille sig en verden, hvor vi ikke har vækst. Det er ikke helt let, altså. Og jeg tror, at den kommer at se helt anderledes ud. Jeg tænker, hvis man har, altså, al den gæld, der er stiftet, den skal dels betales tilbage, og så skal den forrentes. Og hvis ikke man kan det, og betale renterne, så kollapser systemet, hvis der er tilstrækkeligt mange, der ikke kan betale deres regninger. Så er der ikke en, altså, sådan en helt basal matematisk cirklens kvadratur udfordring i, at vi er nødt til at gå over til en eller anden form for cirkulær økonomi, der ikke har vækst, samtidig med, at vi har langsigtet og kortsigtet gæld, som skal afdrages, der kræver vækst. Altså, er der ikke ligesom, olie og vand, der på en eller anden måde skal blandes, eller man går fra det ene system til det andet? Er der nogen, der har tænkt over, hvordan man kan gå fra et vækstsystem til et ikke-vækstsystem? Altså, i min optik, så er det den store gældsætning, som er den absolut største trussel, om vi skal kunne omstille økonomien. For det er klart, at det kommer at betyde meget store forandringer. Og det her, og det kommer også at betyde sandsynligvis, at vi skal holde op med at liksom, skal vi sige, få mere og mere i løn,
Altså, vi kan heller ikke liksom maksimere noget andet, men vi må ikke liksom fortsætte med det forbrug, vi har, og med den indkomststigning, som vi er liksom vant til. Og det er fint nok, men altså, om du har rigtig meget gæld, så bliver det en møllesten, altså, for man opdager gæld, fordi man siger, jamen, altså, man har fremtidige indkomster, som stiger, de skal altså betale den. Og der er endnu, der findes mange andre liksom aspekter på det, som er endnu mere skræmmende. Må vi ikke få dem også? Må vi ikke gerne få dem også? Jamen, det kommer nok. Jeg tror, det kommer liksom i forbindelse med, når jeg har set på programmet, så det er den senere del. Ja, vi skal jo opfinde det perfekte system, jo. Ja, ikke? Ja, inden klokken 6. Inden klokken 6, så det bliver rigelig tid. Det er rigtig, rigtig godt. Du har skrevet en del om, og er meget optaget af, at, at den finansielle sektor, den og hele kapitalen lever på sin vis i mere og mere afkoblet fra det, man kan kalde en realøkonomi. Kan du prøve at sætte nogle ord på det? Altså dels, hvad der sker, og hvad udfordringerne er med det? Ja, altså en stor del af den, skal vi sige, den makroøkonomiske teori, den bygger liksom på, at der er to fundamentale liksom aktører eller trender i økonomien. Det ene er liksom den reale side af økonomien, det er der, hvor vi har, der det sker produktivitetsforbedringer, der vi bygger nye fabriker, og hvor vi har beskæftigelse og vækst og så videre. Og så har vi den anden del, som handler om liksom den, som vi kalder den nominelle del af økonomien. Det er der, vi har lønpress, og vi har efterspørgselspress og løs pengepolitik, som der resulterer i, at vi får inflation. Og så bygger det på, at den her centralbanken, de liksom er ansvarlige for at kontrollere inflation. Og så har vi da regeringen, som er ansvarlige for at se til, at væksten er god nok, og at alle så mange som muligt er i beskæftigelse og så videre. Og det her liksom holder hinanden et eller andet sted liksom i skak. Det her holdt op i 83, når Danmark deregulerede kapitalbevægelserne. For då kom det en tredje aktör som är den här finansiella sektorn. För det så var den här, så var bankvärlden, den hade en sån här ganska underordnad roll. Den skulle bara liksom förmedla pengar från de som sparade upp till de som önskade liksom ett lån. Men efter det här så blev ju banksektorn eller den finansiella sektorn blev ju liksom en kämpestor och mycket maktfull industri. Och det som de rätt långt liksom på eller vad ska vi säga, har makt över att bestämma dels ranten som marknadsranten plus liksom då kapitalets störelse. Och det är extremt viktiga störelser. Och det är ingen som har en demokratisk kontroll över det här. Alltså, du säger att pengepolitiken blir lagt över till bankerna på det tidspunkt? Ja, det vill säga att man säger alltid att det är ju centralbanken som beslutar om centralbanksranten, och det gör det. Men all den analysen jag har gjort så visar ju att det är så att centralbanken tilpasser sig markedsranten og ikke tværtimod. Så centralbanken er nødt til simpelthen at følge markedet, for markedet er så enormt meget større, og det kapital, som omsættes i markedet, er så utroligt meget større end det, som centralbanken kan råde over. Så. Hvad er størrelsesforholdet? Altså, det jeg hører der er tale, jeg håber, det er det rigtige ord, jeg bruger her, the real economy, altså det, og det er der, hvor vi går ned og køber spejepølse og mælk og køber et hus og så videre og går på arbejde. Og så er der den her spekulationsøkonomi. Hvor meget større, altså hvor mange flere penge er der i spekulationsøkonomien? Altså, vi nu tager Danmark fra 83 til det, den her boblenbrast, så var det faktisk så, at pengemængden i økonomien var
cirka 3 gange så stor som det, som behøvedes for at opretholde liksom, et forbrug og investeringer og alt det der, altså den reale økonomi. Så den var 3 gange så stor og det er altså allerede altså voldsomt meget. Altså, vi tager Island, som havde lidt mere end det her, altså, og det gik jo også utroligt altså galt. Ja, de havde en inflation, der var forstændig. Altså, i Island var jo ved at gå bankerot, når boblen brast. Og det er jo det, som er det som er det store risiko, at om du har, om du bare udvider pengemængden i økonomien, så den er løsrykket fra det reale, jamen så skaber du pseudoformuer og det her og pseudopriser og så videre. Og det ser alle rett, liksom, ordet. Det holder så længe det holder, men det brister for eller senere. Og det er næsten altid då en forfærdelig crash. Så det er sådan en kasin, det blir en kasinoekonomi i stedet for en riktig realekonomi. Altså et tal, jeg har hørt, og det er et stykke tid siden, men det er, at i transaktioner over grænserne, ja, der er spekulationsøkonomien de 98%, og den reelle økonomi, det er 2%. Ja, altså der findes det forskellige måder at regne det på, men når man ser liksom på dollar-euromarkedet for eksempel, så er de rene spekulationer er i hvert fall 75%. Och så kan man se liksom att det har inte med export och import för exempel att göra. Det är ren spekulation. Det är sån här sekund för sekund liksom transaktioner var man spekulerar på att valutan ska liksom gå lite upp eller lite ner eller och så vidare. Det här resterande nästan 25%. Det är faktiskt också något som påverkas otroligt starkt av spekulation, för det är nästan all handel, om du tar export och import, så ska du betala om ett halvt år eller 3 månader eller något liknande. Så också här liksom spelar de här förväntningarna till valutakursen, hur den kommer att se ut, med en stor roll. Så det betyder i praxis så är det faktiskt tätt på det 50%. Och det är 2%, det är så när folk reser till Gran Canaria eller ett annat ställe och växlar. Men har den här strukturen överhuvud någon fördel samhällsekonomiskt? Alltså man kan se liksom att man kan ställa sig frågan med varför det här deregulerade Danmark kapitalbevegelserna. Och det var delvis alltså för att i halvfjärsarna så hade vi en tämlig stor inflation. Vi hade också en hög ränta och vi hade till och med en hög arbetslöshet. Och det var alltså i princip för att liksom få styr på det här. Och grunden till att vi hade alla de här problemen, det var bland annat också för att priserna kunde stiga och så inte liksom det blev så grällt och så blev det press på regeringen att nu skulle den devaluera kronan. Och när den devaluerade kronan, det gjorde det gång på gång på gång faktiskt. Så fick också Danmark ett dåligt ry och så stiger liksom inflationen, när räntan som man ska betala och så vidare. Så det var också problemet där. Så det var inte något tvivl om att den här dereguleringen av kapitalbevegelsen löste någon av dessa problem som vi hade. Och det som jag upplever som det tragiska var att man alltså inte förstod sig på att det också kunde ha några negativa sidor. Och att man därför alltså lite för så där rundhändet sa liksom så är det fritt spel. Okay. Ja. Jeg tænkte, man kunne gøre hele denne her finansielle marked mere konkret ved at tale om boligmarkedet, for eksempel. Det virker også på nogle punkter lidt afkoblet. Altså, man kan bo i et hus, ja, i et år, så kan du tjene mere, end du nogensinde vil tjene ved at lønarbejde. Præcis. Ja. Ja. Og det er også et resultat af, at vi skal se, liksom, du kan næsten tage lån til hele husets pris. Samtidig som du har en situation, hvor det her
renten har kommet ned på et meget, meget, meget lavt niveau. Og det vil sige, ligesom, at det at tage et lån på mange millioner kroner, betyder ikke ligesom voldsomt meget i rentebetaling. Men det gør, at huspriserne naturligvis stiger. Og så, og når du siger, ligesom, at man tjener langt mere på at tage et hus, end at arbejde, det er også rigtigt. For at de reale huspriser er steget altså 70% mere, end hvad en almindelig løn er steget i den her periode. Det vil sige, ligesom, for alle de, som kunne ligesom have råd til at købe en bolig, skal vi sige, for 30 år siden, så har det været faktisk ekstremt godt. Men altså for alle de, som ikke har det råd, så har det jo faktisk været ekstremt dårligt. For det eneste, de har fået, det er faktisk højere husleje. Men ingen form. Ja. Og det er ligesom en del af den her, skal vi sige, stigningen i ulighed, som vi jo ser. Okay, så det er resultatet af en ekstrem stor ulighed? Ja. Okay. Ja. Hvis man skulle ind og regulere de her ting, der er nogle forskellige metoder til Tobinskatten, et af elementerne osv., en regulering af boligmarkedet. Hvad for nogle par værktøjer kunne man bruge til at regulere de her ting, og hvad ville det have af negative konsekvenser, hvis man gik ind og gav en regulering? Men på boligmarkedet... Det er boligmarkedet og finansmarkedet, hvis man gik ind... Ja. Altså finansmarkedet, så mener jeg faktisk selv, at det aldrig vigtigste skulle være at pålægge en såkaldt Tobinskat på de spekulative valutatransaktioner. Det kan være, at vi skulle uddybe, hvad der ligger i det. Ja, Tobinskat, det betyder bare ligesom, at det er meget, meget lille skat på transaktioner. Altså den kan være 0,05-0,01%, altså virkelig, virkelig lille. Og det betyder altså, at det er den kun ramme, skal vi sige, det som man kalder de højfrekventa, det vil sige, at de her spekulationer, som er fra sekund til sekund, for eksempel, de vil altså ikke længere ligesom, fungere, for det bliver for dyrt. Altså der vil den her Tobinskatten spise op ligesom, den lille, det lille ligesom, gevinst, du kan få. Så det der marginalspekulation, ja, der sådan, ja, kører via sådan nogle automatiserede processer. Den vil ramme den her marginalspekulation. Så synes jeg også, at man kunne godt altså, det her beskatte faktisk også finansiel spekulation lidt mere, end hvad man gør i dagens verden. Og hvad med boligmarkedet? Det er jo den varmeste kartoffel ever, jo. Nå. Altså med boligmarkedet igen, så er det klart, at vi, altså Nationalbanken har mulighed for at sige, ligesom for eksempel, at du må ikke tage lån til mere end hvad skal vi sige, det her 70% af boligens pris. Først skal du spare op 30%, og så kan du få ligesom resten i lån. Det vil allerede ligesom presse priserne. For det betyder ligesom, at huspriserne vil gå ned, fordi altså, det vil kræve ganske en hel del mere altså, for et boligkøb at komme i gang. Det vil være en mulighed. Så det er klart, at om du kan bygge flere boliger, så vil det jo også presse ligesom, huspriserne ned. Har du noget at tilføje der i forhold til et større linje på? Ja, fordi jeg altså, tænker, det er sådan, det virkelig store billede på det her. Det er som om, der er sådan en finanssektor, som altså, låner penge til hinanden, ikke? Og skaber flere penge. Og den har sådan den har sit eget liv nærmest. Og så er der den her lille bitte del, som er der, hvor vi andre lever og bor. Ja. Og hvad hedder det, sender børnene i børnehave og laver aftensmad og går på arbejde hver dag eller 5 dage om ugen, hvor meget det nu er. Men det er jo det, at vi holder resten i gang, og at vi har det her fungerende samfund, det er jo forudsætning for, at alle de her spekulanter kan køre det her system ved siden af. Og det, som jeg ser som en af de store udfordringer lige nu, det er, at vi med vores politiske system i virkeligheden kun tænker på den her lille del, og så tænker vi den inden for en nationalstat, fordi det er det, vi har lært. Og når vi så taler om makroøkonomi, så er altså mikroøkonomi, det er husholdningen og enkelte virksomheder. Makroøkonomi, det er typisk nationalstaten. Men der er en endnu større end den her, det må så være en tetraøkonomi, eller hvad hedder det, en terrorøkonomi, som dels er finansmarkederne, men som også er, og de er jo så globale,
Og så er der en der er et økosystem, som jo også er globalt. Og hvad skal vi så kalde det, og hvilke modeller beskriver det? Fordi jeg hørte det ikke omtalt, og jeg lærte i hvert fald ikke noget om det på Handelshøjskolen. Det er helt sikkert. Ja. Ja, vi har til klokken 6, som man siger. Ja. Men det er jo også rigtigt, altså, at man nogle gange føler, ligesom, at der er altså, ligesom, to forskellige verden, og de snakker ikke rigtigt sammen. Altså den her bankverden, og de her meget, meget rige, som altså, kan, vi skal sige, værkstillende direktører, som kan kræve ligesom 200 gange ligesom lønnen af den som arbejder på gulvet og så videre. Og det virker på mig i hvert fald som fuldstændig absurd, for der er jo ikke nogen, som behøver så enormt meget, eller som hvis arbejde er så værdifuldt, at det skulle være værd. Altså, 300 gange mere værdifuldt end rengøringspersonale. Ja, præcis. Men, altså for 30-40 år siden, der var det jo, altså en direktør tjente måske 6 eller 10 gange, ja, så meget som, ja, måske ligefrem rengøringspersonale, men jo, altså. Ja. Og det der jo så er sket, og det er jo så også en af de brister, der er ved, at vi tænker makroøkonomi som nationalt, fordi der hvor så den finansielle sektor er global, og det globale marked definerer, hvad hedder det, virksomhedernes størrelse, så ser vi jo også, at der er nogle virksomheder, som har større årlig omsætning, ja, end nationalstaternes BNP, ja, og større markedsværdi end nationalstaternes årlige, ja, BNP. Så der er sådan en magt, en størrelsesøkonomisk magtforskydning. Og deri er der så selvfølgelig også nogle penge i spil til de her CEOs, administrerende, ja, direktører osv., som jo er langt større end sådan en lille sølle land, som vores for eksempel kan tilbyde en statsminister i årlig løn, eller en dronning i apanage for den sags skyld. Så altså, det globale, altså de største virksomheder i den globale økonomi, har jo så eksorbitant mange penge, sammenlignet med den lille virksomhed i den, så ikke, måske ikke engang i en dansk økonomi, men i en endnu fattigere land, i altså Indien eller et land i Afrika eller noget lignende. Så vores, altså afstanden mellem toppen og bunden i økonomien er dels blevet meget større, og så dels så er der jo så også det, at altså, hvor man tidligere havde en national økonomi, og den direktør, der tjente rigtig mange penge i Danmark, sendte så sine veloptjente penge ud i den danske økonomi og købte håndværkere, hvad hedder det, betalte håndværkere for at bygge et hus, eller hvad de nu gjorde, eller en båd, eller et eller andet. Men der er også grænser for, hvor stor en afstand man kan nå i lønforskelle inden for en dansk økonomi, og selv i den amerikanske økonomi. En Rockefeller, jeg ved ikke, hvor meget han nåede at skrave sammen i sin levetid, men det står stadigvæk som et eksempel på den mest superrige, man kan forestille sig. Ikke? Men selv inden for den amerikanske økonomi for 100 år siden, var der grænser for, hvor mange penge han kunne akkumulere. Men i en global økonomi, og specielt med så den her digitale økonomi og en banksektor og en finanssektor, der bare laver flere og flere penge, altså så kan man jo simpelthen score kassen, hvis man først sidder i toppen der. Ja. Altså det er jo ganske sigende, at John Ford, som der startede produktionen af Ford-biler, han besluttede faktisk, at hans arbejde skulle få 100% forhøjelse i løn. Altså dobbelt så meget, som de havde tidligere. De skulle heller ikke arbejde ligesom seks lange dage i ugen, for som han sagde, ligesom, at hvis de ikke har råd at købe hans biler, så vil han jo ikke have kunder. og hvis de arbejder hele tiden, så har de jo ikke behov for en bil. Men det er altså en indsigt, som slet ikke findes med mig. Altså, det vil sige, at han brugte faktisk det kapitaloverskud til at investere tilbage, ja, i sin egen, præcis, virksomhed, i sit eget samfund. Det er bare godt og forbi. Okay. Ja. Det er jo ikke alle, der synes, det er et problem, at der er sådan en kæmpe stor ulighed mellem top- og bundtjenester. Nogen, der betaler 200 milliarder dollars for, at man kan sælge hvide computere, så skal man da have det. Men det har nogle samfundsøkonomiske konsekvenser, det er lidt af konklusionen på det. Ikke? Ja, mange store. Ja, men det må jo også betyde, at altså, den globale ulighed flytter ind inden for den enkelte nationale økonomi.
Altså fordi en dansk direktør, som så er fristet af et topjob i udlandet, kan jo så sige, at i USA, der kan jeg så få 400 millioner om året, og I vil give mig 3. Hvad regner I mig for, at jeg tager til USA? Ikke så? Så må den her danske virksomhed oppe sine lønbetalinger. Og så har vi så en, den nederste, underste del af lønnen, ikke? Altså rengøringspersonale, de er ligesom nødt til at arbejde her, men der er meget digitalt arbejde, der kan lægges til Indien for eksempel. Og så er det billigere at sende en masse arbejde derud, så bundlønningerne i den danske økonomi konkurrerer også med det globale marked. Og en af de ting, der jo så må være en udfordring her, det er, at hvis vi inden for den enkelte nationale økonomi har lønninger, der skal matche både i toppen og i bunden, hvor ligger så forbrugerpriserne på det, som vi er nødt til at have, brød og smør og husleje for den sags skyld, biler og alle de her ting. Så der er nogle ting her, som jeg vil spørge, hvilke af de her modeller har taget højde for det? Ingen. Okay. Nå, det var måske en meget god sådan, semipunktum for en første runde, hvor vi ser, at verden er i flammer, og alt er gået down the drain. Men hvis vi skulle samle, temaet for i dag er jo, at vi skal tage magten for økonomerne. Så hvis vi skal prøve at samle op på den her runde, inden vi går over og lige høre, om der er nogen, der har nogle spørgsmål eller kommentarer. Er det så egentlig økonomerne, der er problemet, eller den økonomiske virkelighed, vi har skabt inden for de sidste par årtier, der er problemet? Eller er det to sider af samme mønt? Altså, jeg tror nok, det er to sider af samme sag. Og det vil sige, at ligesom de økonomiske modeller, som de udvikles i dagens verden, er utroligt abstrakte og jeg tror for en almindelig dansker, så er det meget, meget vanskeligere at kunne forstå sig på. Og det er også noget, som jeg oplever, at man prøver at få det at se så indviklet ud som muligt. Det er ikke altid. Altså det kan være nogle meget, meget simple resultater et eller andet sted, som bygges ind i meget kompleks matematik, og som bliver fuldstændig ugennemsigtigt. Og det vil sige ligesom, at økonomi er ikke noget, som almindelige journalister for eksempel forstår sig på. Og det betyder blandt andet, at når jeg hører på sådan her debatter i tv, så bliver jeg altid utrolig vred. Jeg siger, stil nu et spørgsmål. Og det gør journalister næsten aldrig, for de bare accepterer det, som siger. Selvom der kunne være mange meget, meget vigtige ligesom, modargument til, hvad de siger. Og det er altså en mangel på forståelse for, at man har en benovelse over for den her teorien, som er så kompleks. Og det er også, synes jeg, et demokratisk problem, for det er klart, at det er de færreste danskere, som kan forstå sig på det her. Og det vil sige, ligesom, de færreste, som kan stille krav til politikerne, for eksempel. Og det tror jeg ligesom er en. Det er også grunden til, at jeg skrev min bog, for så nu vil jeg prøve at beskrive økonomi, så at en almindelig dansker med en folkeskole baggrund skal kunne ligesom i stort set forstå, hvad det er fra. Måske kan det være lidt vanskeligt, men i hvert fald, om man har en rimelig god baggrund, så burde man kunne læse den, uden at man har en økonomisk baggrund. Det er en opfordring til alle. Ud og købe den. Og hvad er det nu, din bog hedder? Den hedder Økonomien og virkeligheden. Økonomien og virkeligheden. Med finansindustrien. Ja. Ja, okay. Jeg vil høre, er der kommet nogen spørgsmål eller kommentarer ind? Carsten, min assistant. De er simpelthen så benovet tykker på, på alle disse visdomsord. Tykker på tasterne. Ja, jeg vil bede dig om at komme op og tage mikrofonen her og stille dit spørgsmål, fordi så kan dem, der kigger med på streamen, også høre det nemlig. Ja. Jeg hedder Palle Jensen. Jeg er opfinder. Ja. Jeg er meget nysgerrig på værdierne kommer fra. Ja. Og jeg mener jo, vedvarende energi, det må være en basal energikilde. Men opfindelser er jo også, altså når dampmaskinen pludselig giver 4 gange så meget energi fra kullene, som man ellers kunne få, så er det jo en kæmpe gevinst, som skabte den industrielle revolution. Ja. Så det kunne jeg godt tænke mig at kommentere og få kommentar på. En anden ting, det er bruttonationalproduktet.
Hvad var det? Bruttonationalproduktet. BNP. Ja. Altså i disse dage, der stiger det jo voldsomt i USA, fordi de brænder i Californien. Ja. Det giver jo en masse ombygning og reparationer, og bruttonationalproduktet eksploderer. Og der er mange, som dør. Ja. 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 Men i Bhutan er de jo begyndt på bruttolykkeproduktet. Ja. Vil du kommentere på det? Tak. Altså, først og fremmest det der med opfindinger, det er klart, det er det, som giver produktivitetsstigning i økonomien. Og det er i princip altså det, som hela væksten bygger på. Det vil sige, at vi skal blive bedre og bedre til at kunna liksom producera och att det här producera värde i samfundet. Och det som jag upplever liksom det är ju otroligt gott. Och det som man kan säga liksom man kan måske liksom kritisera det den här antagelsen om att den extra produktivitet den ska alltid liksom omsättas till högre löningar och mer förbruk. För det har faktiskt gjort den lite mer liksom vi har ikke råd med det mere. Så det var man kunne sige liksom, at de nye opfindinger og den nye produktivitet, den kunne faktisk omsættes i at vi får mere fritid, vi får mere plads til at passe våra børn, vi får mere tid til våra gamla og så videre, og vi får mere vi kan omsætte det til at vi i stedet prøver at optimera vår lyckeindex som man gör i Bhutan precis. Ja, alltså man kunde godt forestille sig at vi nu blev ved med at opfinde og lavede robotter og kunstig intelligens der var solcelledrevet, så kan man sige energien den bliver hævet ud af regningen, de kan køre i til evig tid så længe der er solskin. Og så bliver alle fabrikkerne, de bliver koblet sammen digitalt, og der er droner, der kan levere det hele, og vi får simpelthen automatiseret det i en sådan grad, at en person kan møde ind mandag morgen og tænde hele fabrikken til produktionen af alting, og så bliver alting leveret med droner automatisk ud til os alle sammen, når vi går ind og bestiller det på nettet, og så kan vedkommende så også lige slukke en gang imellem, bare for at demonstrere, at det er en fabrik, der står og laver det hele. Så har vi lavet den ekstreme, produktivitetsforøgelse, som er stort set uendelig. Ikke? Og så må enhver økonom jo være lykkelig, fordi så er det så optimalt, som det overhovedet nogensinde vil kunne blive. Der er så 7 milliarder, 9 milliarder mennesker, som så er blevet arbejdsløse i mellemtiden. Og det kan modellen jo så ikke rigtig håndtere, i hvert fald ikke på de her fysiske produkter. Og så er det så netop, man kan sige, hvad skal vi så lave i stedet for? Hvad kunne folk så gøre i stedet for? Fordi der er masser af ting, som kan laves meget nemmere, smartere, hurtigere og billigere af robotter i dag. Og der er hele bilfabrikker, hvor der simpelthen ikke er mennesker nede på produktionsgulvet. Der står kun robotter. Og de er nødt til at lukke hele fabrikken, hvis de overhovedet skal sende mennesker derind, fordi de er bygget til, at der ikke er mennesker i nærheden af produktionsapparatet. Så vi står over for en radikal omkalfatring, det er omkalfatring er normalt, af den her måde at producere på, og også på leveringssystemet. Og hvis man skal blive ved med at have økonomisk vækst i det her system, så er der noget andet, hvor man skal blive ved med at øge produktiviteten. Det må så være i de forskellige serviceerhverv. Problemet med serviceerhverv er, at det er meget, meget vanskeligt at øge produktiviteten. Man kan ikke spille en symfoni 3 gange så hurtigt for at få flere symfonier ud gennem radiosystemet for eksempel. Eller klip håret hurtigere på folk nede hos frisøren osv. Så der er sådan nogle barrierer, og derfor så kan økonomien ikke vækste, når vi går over i de her serviceydelser. Så der er, altså jo mere automatiseret, jo mere højere produktivitet der er, desto tættere kommer vi også på et kollaps i selve modellen og forståelsen af, hvad er en god økonomi og hvad er vækst i BNP. Men hvis vi så i stedet for kunne få nogle kortere arbejdsdage, eller vi kunne få nogle flere folk ind i serviceerhvervene, at vi kunne lave mere kunst og musik og omsorgsfunktioner osv., så ville vi alle sammen kunne finde spændende arbejde, men vi ville ikke have en økonomi, der voksede på de præmisser, som de gør i dag, og vi ville ikke have et BNP, der voksede på de præmisser, det gør i dag. Så vi er nødt til at omstille vores idé om, hvad er en økonomi, der er sund, og hvad er en økonomi, der er vækst, og det er ikke nødvendigvis de samme ting.
Vil du lige sige noget kort til det, der er med et spørgsmål mere også? Men, jamen, jeg kan godt sige, ligesom for eksempel i dagens verden, alle ved det, så er det jo typisk, at vi arbejder for meget. Det er for mange, som går ned med stress, og det er for mange børnefamilier, som ikke har det særlig godt, og vi har ikke tid for de gamle og alt det der. Om du så har vi nu rigtig mange undersøgelser, som viser, at en stor del af det arbejde, som gørs, det er såkaldt bullshit-arbejde. Det vil sige arbejde, som ikke rigtig giver nogen mening. Og det her, og det finns också en dansk bog som handlar om pseudoarbete som säger att det är faktiskt verkligen mycket arbete som är onödvändigt och som man liksom det arbetet för arbetets skull. Och det vill säga liksom att vi allerede i dag liksom ville kunna liksom ska vi säga minska på den arbetsmängd som ska utföras. Och det här, och så säger jag, hvordan har vi då råd med det? Men samtidigt så vet vi att teknologin, alltså om du, när vi har omställt vår ekonomi till grön, till solenergi och vindenergi, så är ju sol och vind gratis. Så det vill säga liksom att i princip så bör vi för det var betydligt billigare att leva. Om vi tänker på digitaliseringen av vår ekonomi så är den ju också att nästan allting har blivit gratis så är det för billigare. Men du köper en smartphone och så får du en kamera och så får du GPS och så kan du gratis downloada musik och så vidare och så vidare. Allt som kostade verkligen många pengar tid. Så vi har allerede roboter i produktionen som Lene nämnde. Det betyder bland annat att liksom produktionen av varor också blir otroligt mycket billigare. Så enligt allt det här så bör vi ju kunna alltså leva för en lön som är mycket, mycket lägre än den vi har idag. Och det som är det stora problemet här, det är geldsättningen. Vi kan gott gå ner i lön. Men alltså, vad går vi med gelden? Den går ju, den faller ju inte i värde. Ska vi ta ett spørgsmål mere? Ja. Jag tror, jag håller mikrofonen här. Där var stik hul igenom på den anden. Jag ska spørge så det med den teoretiske økonomi, teoretiske modeller. Fordi du siger, at det som empirien siger, det er helt forskelligt fra de teoretiske modeller. Betyder det, at de teoretiske modeller er færdige? Er det er så kaotisk et system, at det er umuligt at sige noget om det? Eller er det fordi, vi ikke har fået formuleret de teoretiske, de analytiske modeller endnu? Altså ligesom inden for fysikken, hvor man gik fra den newtonske fysik til, til den relativitetsteorien og kvantemekanikken, ikke? Hvor det var en helt anden måde at forstå fysik på. Er det der, vi har brug for at få nogle nye analytiske modeller, eller er vi på der, hvor vi ikke kan sige noget analytisk mere, men kun har empiri? Ja, det er jo også et stort spørgsmål, men, men det her altså de teoretiska modeller, alltså där finns det i ekonomi så finns det liksom ett antagande om att man kunde är vetenskaplig om man kan uttrycka sig i en matematisk modell. Men om du ska kunna uttrycka mänsklig adfärd i matematik så är du nöjd till att simplificera våldsamt mycket. Och det går man bland annat att istället för att nu snacka om hela Danmarks befolkning och så vidare så säger man, låt oss nu reducera Danmarks befolkning till en person och se vad denna person liksom då maximerar sin nytta och så vidare. Och så prövar man att säga, generalisera till resten av ekonomin. Och det säger sig själv att det är alltså för simpelt. Och så har man en annan antagelse som säger att folk är rationella när de träffar beslutningar. De bor all den viden som finns. Alltså, och det är också de ekonomernas modeller. Förståelse för ekonomernas modeller. Och då betyder det att de har rationella förväntningar och det passar alltid med de ekonomiska modellerna. Men det har den implikationen att
det ville være urationelt, om der er ubalancer i økonomien, om liksom det hele liksom går væk fra det, som er stabilt. Og det er præcis det, hvad man ser, når jeg laver mine empiriske analyser, så er det åbenlyst, at priserne ikke tilpasser sig liksom tilbage til livvækstniveauet. De bevæger sig væk fra livvækstniveauet i ganske lang tid. Og det skaber obalanser, og obalanser liksom i sagens natur vil før eller senere kompenseres, eller det kan skabe en boble, som brister, og det kan være mange andre ting liksom. Men det betyder bare liksom at den her typen av olivets økonomi, det kan de her modellerne slet ikke liksom håndtere, fordi at man har levet nogle antagelser, som har simplificeret det så meget, at det udelukker liksom det, som vi ser faktisk i den faktiske økonomi, den empiriske økonomi. Jeg kom til at tænke, Line, på dit arbejde som fremtidsforsker. Ja. Hvad for nogle modeller kigger ind i? Det er jo også nogle komplekse bevægelsesmodeller. Jamen det er, altså det er jo i høj grad det her med, at der sker en automatisering nu, som har konsekvenser på mange områder. Hvis vi for eksempel taler om den her meget lave rente og en automatisering, så er det meget, meget billigt for nogle virksomheder at gå ud og låne penge til at købe robotter, og så har de en indgangsudgift til at få sat en masse eller lave en masse produktion, og så behøver man ikke have alle de her mennesker gående, som de skal både have arbejdstider og feriepenge, og så er børnene syge, og så de skal have kantine og alle mulige ting. Nej, hvis man kan have nogle robotter, og så ved man, hvordan man kan afdrage på gælden der, så kan man også lave en rimelig forudsigelig model over, hvad man så kan sælge. Ikke? Og de her robotter, de kan så omstilles til at lave noget andet. Nogle gange kan det også gøres hurtigere, end hvis man skal lære folk op. Så det har nogle konsekvenser. Så er der selvfølgelig det her med, at finansmarkederne er blevet globale. Det er vores kommunikationsstrømme også. Nu streamer vi det her. Jeg aner ikke, hvor mange lande og kontinenter det her digitale signal det går igennem. Jeg aner ikke, hvor serverne står. Jeg ved ikke, hvem der ejer de server, det går igennem. Hvis man køber noget på sit kreditkort, altså kan man sige, hvor har banken hovedsæde, hvem ejer kreditkortet, hvor ligger alt data henne. Altså der er nogle strukturer, som er fundamentalt anderledes end det, som vores både vores politiske teori og vores økonomiske teori har lært os, alle os, der har gået i skole for at lære de her ting. Og der kommer jo så vores forståelse til kort, og hvis ikke vi så er nogen, der siger, prøv her, nu har vi opfundet den og den og den ting, og det har koblet hele det her globale system sammen, skulle vi ikke prøve så at se, hvad har det af konsekvenser? Nationalt, for eksempel det, jeg sagde før med, at altså toplønningerne er kommet ind i Danmark, og bundlønningerne er kommet ind i Danmark. Det kan så godt være, at de ikke bliver udbetalt i Danmark, men at arbejdet enten foretages i Indien af nogle andre, og så er der nogle danske folk, der ikke får et stykke arbejde, eller at den her topdirektør siger, så gider jeg ikke arbejde i Danmark, jeg tager til USA og får 12 gange så meget eller noget retten. Og det har vi ikke fundet, altså det er ikke blevet mainstream at diskutere det, og nu taler vi om politikere på fjernsyn lige før, altså jeg bliver også vred, fordi hver gang folk siger, jamen hvis vi øger den skat med 2%, så er der 400 færre sygeplejersker, og så er der 3 børn i en børnehave, så skal vi op med skatten 5%, så sådan. Hvor fanden ved I det fra, og hvor er det dog i virkeligheden irrelevant? Ja. Altså, fordi det er fuldstændig ligegyldigt, og jeg personligt har det sådan, at om jeg skal betale 5% eller 10% mere eller mindre i skat inden for de næste par år, det rører mig egentlig ikke. Jo, det vil selvfølgelig ændre lidt på, hvad jeg har af penge her nu, men jeg vil faktisk hellere have et land, der er langtidsholdbart og velfungerende på sådan mere end kort sigt og mere end ind til næste valg. Men de diskussioner har vi ikke. Så det store billede, det mangler simpelthen. Og der mangler den her forståelse af begrænsningerne i de modeller, der er. Og så en samtale, som ligger ud over det, som økonomer har lært. Altså fordi det er jo en reproduktion af viden, som folk har fået fra universitetet. Og så sidder der nogle enkelte selvfølgelig og forskere og finder på nye ting. Og gudskelov har vi sådan en som Katarina her. Ikke? Men der er... Altså, der mangler nogle filosofer i det her. Ikke? Der mangler nogle historikere i det her. Der mangler nogle andre faggrupper. Der mangler også i øvrigt biologer i det her. Fordi det her komplekse system, som økonomien er, det er der biologer, der kan finde ud af at beskrive. Så der er nogle fag,
Der er nogle fagligheder, som skal ind over det her, den her økonomiske forståelse, eller måske virkelig ind over politik, på en måde, hvor økonomerne har sat sig på det hele. Jamen, så tænker jeg, det er jo et perfekt overgang til, at vi er en filosof og fremtidsforsker, og jeg ved ikke hvad, og så en økonom siddende her. Så skal vi ikke lige få bygget det der fremtidens økonomiske system, der kan hjælpe os på rette vej med mange af de udfordringer, vi har i verden, og de er jo gigantiske. Eller i hvert fald, som ikke arbejder imod de udfordringer, vi har. Og jeg tænker, at vi kan selvfølgelig gøre nogle ting nationaløkonomisk, men det virker som om, det ikke giver så meget mening mere at tænke i de her strukturer på nationaløkonomisk niveau. Man bliver nødt til at tænke større. Man bliver nødt til at tænke i Europa globalt, for at det har en effekt på de store bevægelser der. Så hvis du lige får løst det, Katarina, så lytter jeg. Ja, par minutter. Ja. Altså et problem er jo, at vi har så store uligheder i verden. Altså det her er jo også, hvad skal vi sige, ligesom, det er jo ikke bare uligheden inden for et land, men det er jo også, vi har den afrikanske kontinent, deres indkomster og deres leve, ligesom, muligheder er betydt sæmre end i resten af verden. Og så får vi da den migration, som jo politikerne da gør alt for at slippe for at de skal komme til os og det her og nasse på vores velfærdsøkonomi og så videre. Og der synes jeg liksom, men det er da en helt anden fremtidsøkonomi end den, hvad vi har nu. Men at, om vi nu ser rent realistisk på, liksom, som jeg allerede nævnte her tidligere, vi kan godt tænke os en økonomi, hvor det faktisk det meste er faktisk ganske billigt. Altså fordi produktionen er billig, på grund af robotter, vi har den her digitaliseringen, som gør liksom at det som tidligere kostede en hel masse, den koster heller ikke mere end næsten någonting, og så videre, og så videre, og energien naturligvis, sol og vind, som jeg sagde, er gratis. Vi har stadigvæk altså produktion af fødevarer og andet, som naturligvis er nødvendigt og som kommer at koste. Liksom. Men jeg tror, at man faktisk kan tænke sig en økonomi, hvor det her, priserne ikke bare i Danmark bliver levet. Men de her teknologier kan jo også indføres i Afrika, for eksempel. De kan også indføre vindenergi og solenergi, og de kan slippa, de kan springa over liksom den energi revolution som vi hade för ska vi säga 50 år sedan och gå direkt till den gröna energi. Och det vill säga liksom att det finns ett potential för att inte bara oss här i den västliga världen, men att också i utvecklingslandena skulle kunna liksom, ska vi säga, leva och producera på en måde som gör att de kan leva liksom rimligt gott, liksom oss. Och det vill säga liksom att vi kunde tänka, man kan tänka sig en framtidsekonomi där det inte finns de enorma oligheter som vi har i dagens världen och som jag upplever är en väldigt stor trussel för oss allesammans, för det är en trussel liksom i form av migration, det är en trussel i form av social oro och så vidare. Och det här, men det är klart att liksom, det betyder att den kapitalistiska ekonomi som vi lever i, den vill alltså, den vill delvis vara nöjd till att ge upp. Och det vill alltså inte vara lätt. Så jag menar, jag är liksom 100% det här optimist. Men jag tror i och för sig att alltså, om man kunde överbevisa liksom jordens befolkning om vår otroligt mycket bättre världen vi skulle leva i, så ville också det var många som ville säga, ja men det är målet på lång sikt. Men alltså, man kan ju också bli lite pessimistisk när man ser liksom hvordan populister och demagoger som Trump för exempel kan överbevisa 4% av Amerikas befolkning om vad som helst.
så vil jeg tænke, kan man så give op? Det må du ikke gøre. ikke i dag. ikke i dag. jamen, altså, vi er nødt til at tænke økonomi på nogle andre måder, og ikke bare tænke det ud over nationen, men også ind i, altså der er noget, der er nabolagsøkonomi, der er noget, der er byøkonomi, og der er noget, der er den nationale økonomi, der er noget, der er den kontinentale økonomi, og så er der noget, der er den globale økonomi. Og hele kloden rundt vil dog så være både kontinenter og byer, og lande og byer og nabolag. Og jeg kunne godt forestille mig en økonomi, hvor man siger, men der, hvor folk bor op og ned hinanden, der skal vi have langt flere kooperativer, altså andelsvirksomheder, hvor man er medlem af sit lokale supermarked, man er medlem af den lokale, hvad bliver det, skummerbutik, hvor man får repareret sine ting, eller makerspaces af forskellige art. Sådan, så der er en robusthed i den lokale økonomi, og vi har en samtale om, hvad giver det mening at producere lokalt og skabe lokalt? Og der vil selvfølgelig også være mange servicefag. Så er der nogle ting, som det giver mening at have industriel produktion, der kan brødføde hele landet, eller gøre de her ting til hele landet. Der vil være nogle forskningstunge ting, hvor man er nødt til at tænke kontinentalt for at være sikker på, at man overhovedet har brainpower og ressourcer til at investere i og skabe det. Det kan være nogle robotteknologier, det kan være nogle tunge, altså videnskabstunge teknologier. Og så er der selvfølgelig det globale, hvor vi er nødt til at se på de her uligheder, nord og syd. Og der vil jeg så bringe fysikken ind i det her, og bruge termodynamikken som et eksempel, fordi vi har... Why not? Bring why not? Jamen, vi skal have nogle flere faglige videnskaber ind, ikke? Og alle ved, hvad der sker, hvis man tager en spraydåse og holder den hen over en flamme. Så vil trykket ind i den her spraydåse stige. Man må ikke, I må ikke gøre det derhjemme, jeg siger det bare. Men hvis man nu var så dum at gøre det, så på et tidspunkt, så vil den her dåse eksplodere. Hvorfor ved den det? Jamen, det er fordi trykket ind i dåsen, der er energi fra den her ild, der går ind i dåsen og udvider luften i den. Og på et tidspunkt, så kan barrieren i dåsen ikke holde det længere. Og på samme måde kan man se på vores økonomier. Altså hvis der er økonomier et sted, som bliver ved med at bruge energi og skabe energi og mere energi og mere energi og mere energi og lave flere penge og flere penge og flere penge eller hæve levestandarden hele tiden, hele tiden, hele tiden. Og så er der steder ude i verden, hvor det ikke sker, og hvor de så bliver ved med at leve på vores oldeforældres velstandsniveau. Og vi så samtidig sælger det mobiltelefoner og sender musikvideoer og spillefilm osv. derud, hvor de kan se, hvor fedt vi har det her. Så har vi problemet, så vi er, altså under alle omstændigheder vil det være fedt med økonomisk udvikling ude i verden. Men enten så er vi nødt til at udjævne den her økonomiske ulighed, eller også så er vi nødt til at bygge barrierne mellem de her steder større og større og større. Og det er derfor, vi har politikere, der taler om at bygge hegn og skyde folk i Middelhavet, når de prøver at sejle over osv. Fordi vi har ikke sørget for, at der er økonomisk udvikling kloden rundt. Ja. Vi tager et spørgsmål. Jeg er jo sådan en hokker her, ikke? Du holder? Jeg hokker. Og jeg taler. Spørgsmålet er, og det er måske mest til dig, Katrine. En ting er, at jeg tror, det, du også taler meget om, Lene, nu, det er også økonomien, den økonomi, vi beslutter os for, hvordan vi beskriver den, men modellerne. Altså, jeg er selv økonom, og begyndte, da jeg fik næsen ned i det maskinrum, så tænkte jeg, holy cow, det er jo helt absurd, det her. Fordi det beskriver så lille en del af så stort beslutningsgrundlag i virkeligheden. Og der er så mange antagelser, som er antagelser, som vi ikke ved noget om. Og som ikke passer. Og som ikke passer, ja. Og Kate Raworth, som vi også har snakket om i andre sammenhænge, beskriver... Donut-økonomi. Donut-økonomi beskriver også, hvordan man har målt på studerende, som begynder at arbejde med rational man som koncept, selv bliver, altså de ændrer holdning undervejs i deres studie, så de faktisk bliver modellen i højere grad, fra de kommer ind til de afslutter. Det er jo meget skræmmende. Ja. Skal vi droppe de økonomiske modeller, og så gøre som Lene tænkte en helt anden måde, eller er der et nyt skred, som gør, at vi kan få alle de her eksternaliteter ind i en model, så vi stadigvæk kan regne på nogle beslutninger? Ja. Jeg er jo altså utrolig kritisk over for de modeller, som for eksempel Finansministeriet bruger. Og jeg mener, at det tit altså er vidsledende. Men samtidig så er det også, når jeg snakker med nogle af mine kolleger, så siger de også, at det der en periode, hvor man ikke har de modeller, så oplever de jo politikerne, at de var på fuldstændig barbund. Altså,
at det giver altså nånting, altså det der med at man kører sit politiske forslag gennem modellerne, så føler folk at man lærer sig nånting av det. Men man skal for Guds skyld ikke tro at det er sandheden. Men altså, jeg mener jo selv at man kunne liksom producere betydeligt bedre modeller som passer betydeligt bedre til virkeligheten, hvis man ville det. Men så er man nødt til at give op altså den her med at den her abstrakta teoretiska tilgangen och säga liksom att det är den som är liksom verkligheten, för det är den ikke. Men alltså man behöver inte bli bara ovetenskaplig för den skull, för jag menar jag bor också matematik, massa matematik och det här, men liksom var det i de teoretiska modeller så är det de ska vi säga de teoretiska antagelser som agerar domare för det som är acceptabelt och inte acceptabelt. I min matematik så är det faktiskt verkligheten som agerar domare för det som är acceptabelt och inte acceptabelt. Och det är en stor forskel. Okej. Tiden löper derudad när man talar om ekonomi och andra spännande ting, som man säger. Tilbage til den nye verdensorden. Hvordan, hvis vi skal prøve at blive konkrete, pege på et sted, pege på et par værktøjer, pege på nogle steder, man kan gå ind og pille. Hvor starter man henne, hvis man skal i gang med sådan en bevægelse henne? Jamen, vi starter jo her i dag. Ikke? Vi starter altså, her i dag. Så, nej, men det er, altså denne her samtale, som vi har nu, det at vi påpeger, hvad er det, der ikke fungerer i den viden, vi har. Man må også indrømme, at den viden, der så er, de modeller, der er jo bygget på nogle analyser, som så var endnu ældre. Og selvfølgelig er der ting i de her modeller, som holder. Men selvfølgelig så, at hvis man forudsætter, at folk bare er rationelle og nyttemaksimerende, og bare optimerer deres egen velstand, så er det klart, at så fungerer modellen ikke. Der findes mennesker, der er på den måde, men de har ikke mange venner, vel? Altså, så vi er nødt til at have en samtale om, at det her det er bare et lille billede af virkeligheden. Og hvis vi så kunne komme ud i medierne og få både politikere og medier til at forstå, at vi er nødt til at have en anden samtale om økonomien. Og en samtale, der handler om, hvad er det for et liv, vi gerne vil have? Og hvad skal... Altså, hvilke vilkår, det må være det der ordet, hvilke vilkår skal børn vokse op under med hensyn til velstand? Ikke bare velfærd, men velstand. Og hvad for en økonomisk frihed skal man have, når man er færdig med at studere, for eksempel? I stedet for at regne på, om folk gør deres studier færdige hurtigere eller senere, alt efter hvor meget de kan få i SU eller lån eller sådan nogle ting, så er det en værdidiskussion, der hedder, hvor er det dog fantastisk at kunne gå ind i sit voksenliv og være gældfri, når man har sin uddannelse. I stedet for, at man er nødt til at tage noget arbejde, man egentlig ikke er interesseret i, men man er nødt til at betale de der lån tilbage. Der ligger der er også lavet undersøgelser af, hvad koster det, eller hvad giver det af øget BNP, at man har en veluddannet befolkning, for eksempel. Det er jo en investering i os. Det er også en af de ting, som modellerne ikke ser på. De ser det som en udgift, at man giver folk uddannelse, i stedet for at se det på, at nu har vi faktisk nogle mennesker, der kan skabe værdi. Ikke blot økonomisk værdi, men også kulturel værdi for hinanden. Så vi skal prøve at konkludere på det, du siger. Vi skal aflive homo economicus, ja, og opfinde nogle nye arketyper, som kan bruges til... Jeg vil meget gerne flere. Ja, flere, ja. Og så have en samtale om, hvad skal vi... Altså, hvad er det gode liv? Ja. Hvad er det for et samfund, vi gerne vil leve i? Hvordan skal livet se ud, når det er godt? Fordi vi gør også os selv dummere, når vi taler så meget om økonomi. Og jeg ved ikke, om der nogensinde er nogen, der har regnet på alle de procentsatser op og ned, som politikere har nævnt i debatprogrammer i fjernsyn de sidste 10 år, og holdt dem op på, hvornår de sagde 20% og hvornår de sagde 18%. Det er jo meningsløst. Og hvis vi kunne indse det, så kunne vi have en fornuftig samtale, og så kunne vi komme videre, og så kunne vi også engagere os ude i verden. Så nye vækstbegreber, hvis jeg skal prøve at samle det der? Ja, eller nye meningsbegreb, altså... Ja. Hvis vi kigger på naturen for eksempel, ubegrænset vækst, det findes jo ikke. Før eller siden, så render naturen ind i et ressourceproblem. Ja. Man kan godt se, hvis der kommer en fremmed invasiv art i en biotop
hvor de ikke har været før. Kaniner i Australien for eksempel, ikke? Så åd de en masse græs, og de gør det, som kaniner gør, og fik en masse flere kaniner og sådan noget. Ikke? Og så har man haft et kanin, og har der stadigvæk et kaninproblem i Australien, fordi der ikke var nogen naturlig fjende. Den her biotop har ikke været i stand til at tage den her ubegrænsede vækst af kaniner, hvad hedder det, og styre den. Så hvis vi bliver ved med at se på økonomi som noget, der skal blive ved med at vækste, så ødelægger vi planeten, og vi ødelægger os selv. Og det så enkelt er det. Men så er spørgsmålet, og det er jo materiel vækst, så spørgsmålet, kunne man vokse på noget andet? Kunne man vokse i fritid? Kunne man vokse i kultur? Kunne man vokse i mening? Kunne man vokse i sociale fællesskaber? Altså, der er masser af ting, vi kunne få mere af, men som ikke æder naturens ressourcer. Man kunne også altså, få mere tid til at gå i haven, for eksempel. Vi kunne rewilde naturen og få flere bier. Vi har vores bestand af insekter i Europa nede på 30% af, hvad den var for en generation siden. Så der er en masse ting, som skal vokse, og som skal være vitalt og i live, men det er nødt til at være i et system, der er i balance, og det der balancebegreb, det vil være en vigtig ting at få ind. Selvfølgelig også en cirkularitet, at ting kan blive ved med at forny sig, og det ikke ødelægger og bryder ned. Vi har en meget linær forståelse af produktion. Man starter med nogle materialer, så skruer man dem sammen, så bruger man dem, og så smider man dem væk. Og så tager man noget mere ind, når man skal bruge noget mere, og så smider man det væk bagefter. Hvor vi begynder at forstå ting som noget, der er nødt til at blive skabt i cykluser, hvor enten så bliver det upcyclet eller recyclet, eller også så bliver det pillet fra hinanden og indgår i nogle andre steder. Men det kan vores økonomiske model heller ikke beskrive. Den tænker, det er ikke ligefrem guf for det finansielle marked, det der kunne jeg forestille mig. Ja, det er ikke gode nyheder for den finansielle industri at basere en økonomi på den her måde. Den skal i hvert fald være anderledes fundamentalt indrettet. Altså, jeg tror, den finansielle økonomi, den bygger jo ligesom på den kapitalistiske økonomi og på ligesom det, at du har vækst, og du får et afkast på dit kapital, og så videre. Og der er det jo, jamen der kan man, når man snakker om, ligesom, hvad det, vi skal have for kriterier, så er det jo, det at man fokuserer i dagens verden utrolig meget på bruttonationalprodukt. Og der har du jo, som allerede nævntes, ligesom, om skoven brinder ned, og du skal have en masse ligesom, folk til at brandfolk og andet, ligesom at de at drøje op og at slukke og så videre. Krig er fantastisk. Krig er fantastisk. Jo flere døde det kommer af corona, ligesom, så betyder det jo også, at hospitalaktiviteten kommer i gang og så videre. Det er jo bruttonationalproduktet er jo et mål på en meget, meget kortsigtig aktivitet, og det er ligegyldigt, om det er en god aktivitet eller en dårlig aktivitet. Og det tager ikke højde for, at du for eksempel ødelægger ligesom, naturgrundlaget med din økonomiske aktivitet. Det tager ikke ligesom højde for, at du ødelægger humankapitalet, fordi du kræver ligesom, at din befolkning skal arbejde mere end hvad de har behov for, og så videre. Og der findes det jo andre mål. Det findes en som heter Human Development Index, som prøver at ligesom se, hvor syge er menneskerne, hvor godt har man det i økonomien, for eksempel. Så findes det et andet, som heter Integrated Wealth Index. Og det vil sige, det er et index på væksten, hvor du også regner minus, når du bruger op af den nationale formue. For eksempel, om du bruger op den olie, du har i Nordsjøen, for eksempel, så er det minus til væksten. Og det vil sige, ligesom, om du er afhængig af, hvordan du måler det her, så for eksempel så har OECD har gjort det for et stort antal lande fra under 20 år, tror jeg det var. Og der var faktisk, Kina var først i, og det hade noget med 12,5% gennemsnitlig vækst på bruttonationalproduktet. Så var det faktisk også størst, når det drejede sig om det her Integrated Wealth Index. Men der var de nede på 2,5%
i stedet for 12,5%. Og det, en stor del af landene har det faktisk negativ vækst, og ikke liksom positiv vækst. Så det er jo, det kommer meget på, an på, hvordan man måler faktisk, og hvad det er, man måler. At man kan også, hvis man så tager de her nationalstater og deres BNP og sammenligner med virksomhederne for eksempel, ikke? Altså, der er en grund til, at det her BNP, det så på et tidspunkt når dertil, hvor det kan faktisk kun vokse 1-2, måske maks 3% om året. Fordi vi er nødt til at skabe værdi for, at det her BNP kan vokse. Ikke? Men hvis man så tager en virksomhed, og nu kan vi tage sådan noget som Apple eller Google eller de her store, ikke? De har så nogle årlige vækstrater på måske 30%. Hvorfor har de det? Jo, det har de, fordi de kan vokse lige så længe, der er et marked, de ikke er på. Og så kan de i øvrigt opkøbe andre virksomheder, og så ligesom blive en vækstmotor, og få mere og mere økonomisk vækst inden for den her juridiske enhed, som så er det her firma. Og derfor så får de her, det er jo udemokratiske organisationer, som har til formål at tjene flere penge til sig selv, og det er der ikke noget ondt i sig selv. Men det betyder så, at de får den her helt anderledes magt. Nationalstaterne, altså vi kunne meget, meget hurtigt tredoble vores bruttonationalprodukt, hvis vi invaderede Sverige for eksempel. Ikke? Og så indregnede det i bruttonationalproduktet. Så man kan sige, vi kan erobre et land, og så få deres økonomi med ind, men i virkeligheden er det jo det, som virksomhederne gør, ikke? Fordi de opkøber andre virksomheder, og de erobrer markedsandele, og derfor kan de blive ved med at vokse og vokse og vokse. Så der er, nogle, altså, der er simpelthen nogle ting her, vi ikke er vant til at tage højde for, når vi taler om økonomi og om at være en suveræn nationalstat, og så kommer så det der beskatningsspørgsmål ind, ikke? Fordi hvem er det så, der kan beskatte de her firmaer? Og hvis, lad os bare tage Microsoft, de køber så et dansk IT-selskab for eksempel. Hvor skal det så beskattes, hvis det hovedkontor, det så flytter til USA? Medarbejderne sidder måske i virkeligheden stadigvæk i Danmark, men serverne står i USA. Hvor skal beskatningen så foregå henne? Altså, der er nogle ting i de her økonomiske modeller, som vi ikke har taget højde for. Der er langt til, til bykooperativer i hvert fald. Ja, det er der. Vi har et spørgsmål her. Jeg holder. Jamen, jeg er jo ikke økonom eller noget, men og i forlængelse af det her, jeg kan sagtens følge den der med, hvad med alle de her virksomheder, som er uden politisk styring eller demokrati eller så videre. Men hvad med lande? Altså, er der nogen, der klarer sig bedre, og hvor det er, man kunne tænke, hey, kom, har vi gældsat os så meget, så på et eller andet tidspunkt, så er det Kina, der vinder kapløbet og faktisk ejer os. Så hvor er vores frie vilje og vores frie verden henne? Så det er sådan min bekymring i alt det her. Jeg tænker på hele den gældsætning. Hvem er ingen kreditoren? Ja. Det er ikke noget, jeg har kigget på konkret, men du rammer virkelig et ømt punkt. Ikke? Men så er vi også tilbage ved det filosofiske spørgsmål, som er, hvis det nu var sådan, at vi havde lånt alle vores penge af Kina til at få brug for, hvad man egentlig godt kan sige, at USA har, ikke? Og så har de sendt produktionen til Kina. I det øjeblik, amerikanerne så siger, at nu holder vi op med at købe ting i Kina, så kollapser deres økonomi jo, fordi så er der ikke arbejde til alle de her kinesere, medmindre de så kan producere til sig selv eller til nogle andre. Så vores økonomiske strukturer er simpelthen koblet sammen. Og der, hvor det bliver interessant at kigge på styrkeforholdet mellem USA, Europa, altså den vestlige verden med demokratisk tradition, og så de lande, der ikke har en demokratisk tradition. Nu kan jeg jo ikke vise nogen slides, jeg har ikke tallene i hovedet, men hvis man kigger på antallet af mennesker, så begynder de ikke-demokratiske lande at fylde rigtig, rigtig meget på verdenskortet. Men hvis man kigger på vores økonomiske muskler som nationalstater, altså på vores BNP som størrelse, så har de demokratiske nationalstater stadigvæk overtaget. Men vi skal, for nu at sige det på meget folkeligt dansk, se at få fingeren ud, fordi kineserne er ved at løbe fra os teknologisk og økonomisk, hvis ikke vi beskytter os selv. Og det er blandt andet sådan noget som vores infrastruktur, som kineserne er ved at lægge. Og det er ikke bare et økonomisk problem, det er simpelthen et spørgsmål om, hvem ejer de kanaler, eller har kontrol over de kanaler, hvor al den her information løber. Og det er en helt anden diskussion, vi tager en anden gang. Ja, og vi har ikke så meget tid tilbage, og der er, nu kommer alle spørgsmål. Der bliver noget for dig, og så er der også kommet ud fra. Der var ikke kommet noget ud fra.
den store verden. Ja, Holger, du taler. Ja, jeg hedder Christian, og jeg vil gerne lige tage debatten hjem i Folketinget igen, fordi et par år tilbage, der var der faktisk lidt en debat om det her med, når regeringen for eksempel kommer med et udspil og siger, det her det kommer til at koste 17 milliarder. Så vil det måske være rimeligt, når man baserer sig på en model, det gør man i hvert fald i andre videnskabelige sammenhæng, at man så siger, det koster 17 milliarder plus minus, hvor meget? 5 milliarder til hver side, eller hvad er egentlig usikkerheden på det her tal? Kunne det være et sted at starte, og kunne man gøre andre sådan konkrete ting i den danske debat, for at ligesom få de her ting op til overfladen? Altså det, hvad jeg tror, ville være utrolig nyttigt, det er det. at faktisk ligesom se, hver gang ligesom, finansministeriet er kommet med sit skøn, så ser man, og det bliver vedtaget, så ser man bagefter på, hvad blev det faktisk at koste? Det vil sige, at du har også en evaluering, hvilket man faktisk ikke har i dagens verden. Og det vil, der tror jeg, at det vil komme som et stort chok at indse, at det i stort set ikke passer. Altså, er det noget, du har kigget konkret ind på selv? Altså, jeg, for eksempel så ved jeg, at man har set på de her prognoserne for bruttonationalproduktet i over 40 år, tror jeg det var. Og det er klart, at de overvurderer konstant liksom, den her, hvor meget BNP skal vokse. Så det er en meget systematisk overvurdering. Og det her, og der tror jeg liksom, nu læste jeg faktisk i Washington Post, der deres økonomiske reporter over 50 år blev pensionist, og så skrev han da en sådan en afskedsartikel, hvor han siger, at han er nu fulgt med intervjuer meget, meget dygtige økonomer, og han har læst altså enormt mange bøger og så videre og så videre. Og det var hans konklusion, var, at i stort set havde det aldrig nogensin passet, det var det, jeg sagt. så jeg mener, det her, det er ikke let at ligesom forudse, hvad det skal ske. Og det er klart, at de modeller, man har, er ligesom uendeligt dårlige til. Det mener jeg faktisk. Man kan tage et konkret eksempel som den nye lufthavn i Berlin, som har været undervejs i 30 år eller 20 år. Jeg ved ikke, hvornår man startede med at bygge den rent konkret. Men det er jo sådan et projekt, hvor fordi man har alle de her udbudspolitikker og skal have virksomheder, der så byder ind med, hvad kan vi gøre det her for, hvad kan vi lægge strømmen for, hvad kan vi bygge fundamentet for, hvad kan vi bygge kontroltårnet for osv. Og så har man alle de her forskellige subcontractors. Og når det så går galt, og man skal til at placere et ansvar, og det tager tilstrækkeligt længe, så er de enkelte virksomheder gået konkurs i mellemtiden, og man ved ikke, hvem der har de oprindelige tegninger, eller hvem der trak kablerne hvor osv., og nu står man med en gigantisk lufthavn, der skulle have åbnet for 10 eller 15 år siden, og hvor der stadigvæk ikke er en man tager om at rive den ned igen og starte forfra. Ja, præcis. Og det vil formentlig være det billigste. Så en af de faktorer, som ikke er indregnet i vores offentlige modeller, for eksempel også, og det så man også med sådan noget som Danmarks Radio, når man har bygget noget, der er virkelig stort og dyrt og nyt, og sådan, ej, nu får vi sådan en stor, fin, dyr, ny Danmarks Radio-ting, eller en lufthavn. Hvis det så går over budgettet, så er man selvfølgelig nødt til at afskede nogle folk, eller smide nogle leverandører ud, eller gøre et eller andet. Og dermed så er der en, hvis man tager Danmarks Radio-eksemplet, så er der sådan en helt årlang erfaring, som er bygget op gennem lønudbetalinger, gennem 10 eller 20 år måske, som man så mister. Og på budgettet ser det ud som om, når vi sparer 10 stillinger af en halv million om året. Men i virkeligheden, så er det, man har kastet væk, det er jo meget mere værd. Men det kan man bare ikke måle, fordi man kigger kun på, hvor mange penge man sparer lige præcis det år, når man siger farvel til de her medarbejdere. Så vi er nødt til at forstå de her ting med altså et langt større perspektiv. Vi skal faktisk til at slutte. Og jeg vil lige spørge, om der er nogen, der har nogle sidste korte spørgsmål? Ja, der var et par stykker. Ja. Så nok holdt ikke et kort, men det... Og så går der op på krykker, altså. Ja. Nå, jeg vil gerne vende tilbage til hele vækstbegrebet og det kapitalistiske samfund og markedsøkonomien. Altså,
er det sådan grundlæggende egentlig, det er det, der er problemet? Altså, er det ikke mere rammerne for det? Er det ikke mere rammerne for, hvordan den udfolder sig? Også i forhold til, når vi snakker om den grønne omstilling og den cirkulære økonomi. Altså, der er jo mega meget økonomisk aktivitet, der skal ske for, at det her, det lykkes. Så det der med, at vi skal vækste på en eller anden måde, skal vi vel stadigvæk, men det er mere præmisserne for det. Der kan selvfølgelig også være noget, hvordan vi forstår det, hvordan vi opgør det. Altså, du har jo også sat nævnt altså en turbinskat i forhold til det spekulative. Det er jo i virkeligheden også en måde at regulere det kapitalistiske system på. Og så tænker jeg, altså fordi, altså grunden ikke er sådan, det der med at lave sådan et helt nyt system, er det ikke mere det internationale samarbejde, vi er nødt til at tro på, altså det europæiske samarbejde og det internationale samarbejde, hvis det overhovedet skal kunne lykkes? Altså det er jo også fuldstændig klart, men altså det der med, at ikke væksten nødvendig, skal vi jorden overleve, så skal vi jo omstille os til en grøn økonomi, og det vil alt andet lige betyde enorme investeringer. Og så kan man jo sige, og når vi så har gjort dem, hvad så? Og det er der, man et eller andet sted måske skal se, at så skal vi måske tænke over, skal vi fortsætte at ligesom forbruge og vækste og så videre. Men altså, det er fuldstændig, og det er også klart, at om du ser på resten af verden, så er der jo mange steder, hvor man har behov endnu for at vækste. Men jeg er ikke sikker på, at vi her i den rige del af verden har så stort behov. Men derimod så har vi jo faktisk en hel del kapital, som vi kunne bruge til at vi skal sige, investere i en grøn omstilling, at investere i infrastruktur i skal vi sige, Afrika og så videre, i alle de områder, hvor de faktisk behøver det for at kunne vækste. Det er sådan en global omfordeling. Det er en omfordeling, ja. Jeg tænker, vi tager et sidste spørgsmål her. Meget, meget hurtigt spørgsmål eller en kommentar. For at komme uligheden til livs, kunne man ikke forestille sig en kombination af en stærkere progressiv beskatning plus en ny valuta, der hedder agtelse? Altså, hvis man yder noget agtværdigt, så får man noget agtelse. Det koster ikke noget andet end en stor statue måske, og større statue, jo mere man har ydet. Det var et forslag. Det synes jeg var et rigtig godt forslag. Et meget kort og konkret spørgsmål til jer to, som noget afsluttende er. Hvis vi sætter os her om 50 år, og det vil jeg glæde mig til, at vi gør. Om 50 år til lever jeg. Jo. Det kan ordnes teknologisk. Det kan med noget robotics. Hvad er det så for en økonomisk virkelighed, vi taler om? Altså, jeg håber, at det bliver, at først og fremmest, at vi har løst klimaproblematikken, for det er klart, at om vi fortsætter som nu, så er det vanskeligt at se, hvad det er for en jord, vi har. Og det er jo menneskeligheden, som er på spil. Altså, om vi skal overleve eller ikke overleve. Jeg er temmelig ligesom bekymret for mine børnebørn, og ikke bare mine, men også mange andres. Så det vil sige, at der skal være en eller anden årsagssammenhæng, hvis vi er nødt til at genopfinde måden, vi driver maskinen jorden på, for simpelthen at kunne fortsætte med at eksistere. Men som vi nu er i gang med, så er vi jo i gang med at forstørre det hele. Men, altså ødelægge, ikke forstørre det. Ødelægge ligesom de her naturgrundlaget og biodiversiteten og så videre. Alt det, hvad vi behøver for at have et godt liv. Når vi ses om 50 år igen? Jamen det skal vi jo vælge, fordi det kan gå fuldstændig af helvede til, og det er nok den vej, vi er på vej. Men vi kan vælge en anden kurs. Og der vil jeg så sige, hvis det går rigtig godt, ikke? Altså, så har vi en arbejdsuge på 10 timer. Vi producerer vores fødevarer lokalt. Der er en masse natur og muligheder for, at man kan være ude i den og sammen med de mennesker, man har lyst til at være sammen med. Vi vil fokusere i højere grad på at producere kultur. Vi vil tage udgangspunkt i lokale kulturelle traditioner, klima og natur osv., og bygge samfund og fællesskaber omkring det. Og så vil en lang turistrejse, den vil måske være på 1000 kilometer, mens sådan en uges rejse 200 kilometer væk vil faktisk også være en lille smule eksotisk, fordi der rent faktisk er noget
at tage hen og opleve 200 km væk fra, hvor man er. Fordi det er ikke bare McDonald's og Starbucks og alle de andre ting, man også har derhjemme. Fordi man i mellemtiden har formået at lave stærke, lokalt forankrede økonomier, som tager udgangspunkt i lige præcis det sted. Og så vil det blive en meget mere spændende verden. Og hvis man så får mulighed til at spare op, så man måske med 10 års mellemrum, eller 5 års mellemrum, kan flyve et eller andet sted rigtig langt væk og sige, ej, jeg var en af dem, der kom til Thailand, eller nej, jeg var en af dem, der tog til Grækenland, eller Kina, eller noget andet. Så vil der faktisk også være en utrolig stærk kulturarv og kultur og natur derude, som så faktisk er eksotisk. Og samtidig kan man selvfølgelig se det hele derhjemmefra, fordi altså, nettet vil jo stadigvæk være der. Så det kunne faktisk blive ret fantastisk. Jeg håber, I så med hjemmefra på nettet. Jeg glæder mig til, at vi ses om 50 år. Jeg håber, tak. Vi ses før, men også det. Ja. Tak for i dag. Og så vil jeg lige sige afslutningsvis, husk at spritte af, husk at holde afstand, husk at vaske hænder, und alles das der. Og den 30. oktober er der et nyt arrangement, og det kan jeg læse mere om på internettet, som også vil være der om 50 år. Tusind tak.